Hej venner, og velkommen til endnu en ny video. I dag der skal vi finde nogle sange, som du helt sikkert har glemt. Det er jeg rigtig sikker på, at du har. Jeg har lavet to versioner og starter med nummer 31, så hvis det virker sådan lidt, hvorfor fanden starter hun med nummer 31? Ja, så er det nemlig fordi, at det her det er en part 3. Den første sang, som du min ven har glemt, det er Kom og giv mig dine penge med James Brown. Kom og giv mig alle dine penge, yeah. Kom og giv mig alle dine penge, yeah. Ja. Den 32. sang, som du har glemt, det er jo med Mui og Mario. Hun vil danse mambo, oh, hun vil danse mambo, oh, hun vil danse mambo, oh, hun vil danse mambo, oh. Den 33. sang, som det er, du min ven har glemt, Skam dig, by the way, skam dig. Det er en sang, som jeg har hørt meget i mine unge dage, så det skulle ikke undre mig, hvis jeg kan teksten. Det er også med James Brown, det er traktorsangen. Jeg vil så gerne køre en traktor. Jeg kan ikke gå lige meget, se jeg vakler. Folk kommer løbende med lys og fakler. Når du taber ting ved de takter, takter. Den 34. sang, som det er, at du har glemt. Jeg kigger på overskriften, og det er med Shaka Loveness, og det er I nat er vi let. Den siger mig ingenting, jeg kan overhovedet ikke huske den. Så lad os lige høre, hvad det er for en. Ja, den er okay. Den 35. sang, som da du har glemt, den glemmer jeg aldrig. Og jeg har endda faktisk med min tidligere bedste veninde, der lavede vi en musikvideo på den her sang. Ja, det vidste du nok ikke lige, hva'? Hun tog min guitar, ah, og alt hvad vi har, ah, kom nu, giv mig, ah, alt tilbage, kom tilbage til mig. Kom nu, giv mig, ah, tilbage til mig. Jeg ved, hvad det er for en sang, når det er hørt. Hvis det ikke er nogen mening, det tror jeg ikke, det gjorde. Men lad mig rulle dig med papfar. Hver gang jeg hører den her sang, så begynder jeg altid at græde. Og jeg vil elske dig om tusind år. Og intet ender selv om tiden går. Ja, jeg vil elske dig om mig. Jeg bliver altså så glad, når jeg hører den her sang. Så jeg siger baby, du må være crazy. Jeg skylder dig ikke noget mere, oh. Den her sang, den har ingen af os glemt, fordi det er bare sådan en sang. Vi vil aldrig glemme den her sang, never ever. Hvorfor går vi rundt og tror det er så vigtigt at lave den million? Du kan få masser af succes, men hvad det værd, hvis ikke du deler det med nogen? En du kan stole på, en der ser ro på. Hatter i solskin og modvind, elsker dig for den du er. Den her sang, den tror jeg heller ikke vi har glemt. Rasmus Seebach, det er bare noget, det er bare sang man ikke glemmer. Klokken var lidt i fem, sig jo. Sang, kan man sige det? Den 41. sang. Den 41. Nummer 41 sang, som det er, du har glemt. Det er Meliga. Åh, jeg elsker den sang. Julia, hun har mig, uja, og er for svinder. Hver gang du rører mig. Julia, du har mig lige her, når jeg for svinder. Hver gang du rører mig. Den 42. sang, som du også har glemt. Hvad snakker om? Den her har vi fandme heller ikke glemt. En der har kysset med Medina. Ja, jeg har kysset med en der har kysset med Medina. Medina. Ja, jeg har kysset med en der har kysset med Medina. Ja, jeg har kysset med en der har kysset med Medina. Medina. Fuck man, jeg gider dig ikke mere. Prøv nu at høre, hvad skal jeg gøre? For at få dig ud af min nær. Jeg gider dig ikke mere. Jeg gider dig ikke mere. Norma, stjernerne sommer falder ned. Langt der er jeg nødt til at være omkring dig.
omkring dig. Det er okay. Det er helt okay. Jeg har hørt den her sang før. Noah, alt er forbi, mate. Alt er forbi. Jeg tænker ham her at i. Jeg har lyst til at stoppe. Men hvordan vil jeg ikke finde ham? Burhan G, du kalder mig hjem. Det var mega cringe. Huh? Jeg ved det godt. Kan I ikke bare tage, hvad I vil? Når du går, så se ikke hen. For hvis jeg kunne, så ville jeg hente dig hjem igen. Så slip dine snor i nat, hvor du ind. Slip mig fri, så jeg en dag kan blive hel igen. For fanden, mand, vidste du godt, jeg er i live? Jeg er i live. Du ved, jeg står for. Jeg stadigvæk tænker på dig. Jeg i live. Du ved, jeg står og venter. Så hvornår får du øje på mig? Tusind tak fordi at du så med. Jeg håber at du kunne lide den her video. Og så husk at like den her video, hvis du også kunne tænke dig en part 4. Ciao. Fordi I har nemlig set ud som kæber tabt.